helt vildt, hvor meget sne der er faldet. Se, hvor meget sne der er faldet her på Marco Polo. Sådan det. Det hele er hvidt. Ej, det hele er jo klædt i hvidt. Prøv at se, hvor meget sne der er. Se, der var græsplænen. Ej, det er helt hyggeligt hernede. Og nu er alt jo dækket af sne. Der var ingenting i går. Ingenting. Ingenting. Se, der var ingenting. Ingenting.